Velkommen til bispevielse her på DR. Her fra smukke Odense, hvor solen den skinner. Her er vi om et kvarters tid klar til at indsætte den nye biskop Mads Davidsen her fra virkelig fine Odense Domkirke. Han afløser Tine Lindhardt, som har været biskop over Fyns Stift siden 2012. Jeg har ikke selv så meget erfaring med bispevielser endnu, og derfor er jeg simpelthen så glad for, at jeg har allieret mig med nogen, som har og som ved rigtig meget. Velkommen til jer to, Vibeke Lindhardt. Du er væver og bispekåbe-ekspert. Tak. Dejligt, at du vil være med i dag. Ja, dejligt, at jeg måtte komme. Og lige om lidt skal vi også tale om de her meget, meget flotte bispekåber. Ja. Men Rasmus Dreyer, velkommen til dig også. Du er kirkehistoriker. Ja. Og hvad siger I så? At stå her i Odense på den her fine dag, hvor solen den er med os på H.C. Andersens fødselsdag oven i købet. Det er altid, jeg ved godt, man siger det for meget i fjernsynet, at det er en historisk begivenhed, men det er det jo. Ja. Altså, det er en ung biskop, der skal indsætte sig, der kan jo gå mange år, før vi skal til det igen her i Odense. Ja, det er en meget, meget fin dag. Noget andet, der er med os, det er altså også blæsten. Ja. Men det, jeg forstår det godt, det er en dejlig begivenhed, de fleste vil gerne være med. Hvor mange bispevielser har du været til, Vibeke? Jeg har været til en enkelt bispevielse, og det var i 2012, da Tine Lindhardt blev ordineret til biskop herinde i Domkirken. Og det var festligt og fantastisk, det må jeg sige. Altså, ja. Fordi det er jo en festdag, altså, og hvor hele skruet, altså, man ser ikke på noget tidspunkt i den danske folkekirke. Man ser ikke på noget tidspunkt i den danske folkekirke så mange arktekstiler eller kirketekstiler overhovedet, som man gør her. Nej. Så. Dem skal vi tale om lidt senere også. Rasmus, hvad med dig? Jeg ved så to. En gang som almindelig menighedsrådsmedlem, og så her senest i Roskilde, der var jeg iklæder, altså med til at give den nye biskop i Roskilde, Ulla Thorbjørn, bispekuppen på. En helt særlig opgave også. Ja, den skal vi også tale om lidt senere. Men kan du lige prøve at starte med at fortælle, fordi man sidder måske nogen derude, der ikke har været med til så mange bispevielser, og er lidt i tvivl om, hvad der skal ske i dag. Hvad er det egentlig, det går ud på? En biskop er jo, skal vi sige, lederen af et stift i folkekirken, og det er jo Fyns stift her, og er en tilsynsmand, er en embedsmand i folkekirken. Så på den måde foregår der jo ingenting. Han får bare et nyt job, en ny stilling i folkekirken, men alligevel ikke. Det er noget særligt at være biskop i folkekirken, og derfor er det omgivet af en masse pomp og pragt og nogle gamle ceremonier. Bispevielsesritualet stammer i sin grundessens helt tilbage fra reformationen. Ja, men så kommer der er den nye stilling. Og med den nye stilling, der kommer jo også nye arbejdsopgaver. Hvad er det for nogle arbejdsopgaver, Mads Davidsen, han kan se ind i? Ja, altså, ordet biskop betyder simpelthen, han er en tilsynsførende tilsynsmand. Så han skal føre tilsyn med præsternes lærer og hvad der foregår i kirken. Og han skal også føre tilsyn med administrativt system i folkekirken, provstier og menighedsråd og hele det her store apparat, som folkekirken jo også er. Så der er masser af kontorarbejde, men han skal selvfølgelig også ud i stiftet og være til stede som Fyns biskop. Fire kandidater var der til at blive biskop over Fyns Stift, og det var et tæt valg. Og det er først for en måned siden, at Mads Davidsen faktisk finder ud af, at han skal være biskop. Men hvem bestemmer? Det er menighedsrådsmedlemmerne og præsterne, der vælger biskoppen. Og her på Fyn var vi ude i to runder, altså lidt ligesom det franske præsidentvalg, ikke? Så var der kun to kandidater i anden runde, og derfor tog valgkampen jo også så lang tid. Men nej, det er ikke folkekirkemedlemmerne, der vælger, det er menighedsrådene og præsterne. Og på den måde er det jo, der er mange flere menighedsrådsmedlemmer end præster i Fyns Stift. Det er dem, der har valgt biskoppen. Ja, og noget af det helt særlige ved biskopperne, det er jo altså også, og særligt den kommende gudstjeneste her i dag, påklædningen, nemlig bispekåben, så kommer der et stort smil ved dine læber, Vibeke, og det forstår jeg godt. Du har jo faktisk, jeg blev meget glad, da jeg fandt din bog, Se min kåbe. Mm. Altså, fordi den er jo, der er jo både fine beskrivelser og meget smukke billeder af de fleste kåber, som vi faktisk også kan se her i dag. Biskopperne, de andre, de virker så klar til procession, som det jo så fint hedder, og kommer gående som de allersidste, lige inden gudstjenesten skal i gang her. Hvis vi kigger lidt, hvis jeg åbner her, så har vi faktisk et billede. Nu skal jeg lige se, om blæsten vil samarbejde. Jeg skal lige sørge for, jeg har fået en meget fin lille en med nogle påskeæg, der kan hjælpe med at holde det hele på plads. Men prøv lige at se det her billede, for det er altså et ret særligt billede. Det kunne faktisk godt være et øjebliksbillede fra rådhuset lige nu, fordi det er taget sidste gang, du var her til bispevielse i 12. Ja.
inden fra selve Odense. Ja, formodentlig står det sådan lige nu, og det er, fordi det bliver stillet til procession i en helt bestemt orden, og, den, der skal ordineres, Mads Davidsen, står bagerst i processionen, og Peter Skov Jacobsen, Københavns biskop. Vi har jo ikke en ærkebiskop i Danmark, men vi har det, der hedder, primus inter pares, som betyder den første blandt lige mænd. Ja. Og det er så ham, der organiserer det, og det er altid Københavns biskop. Og positionen vender vi tilbage til lidt senere, når vi ser den. Men der har de så alle, altså det praktiske, de har, det er de her bispekåber, ikke? Ja, men hvorfor har de egentlig bispekåber på? Jamen det har de, fordi det er en, en liturgisk klædning, og efter, før reformationen, der havde alle mulige, der havde en tjeneste i liturgien, det kunne være den, der bar røgelsen, mange, og man havde en rigdom, som var helt vanvittig af pragttekstiler. Men efter reformationen var det eneste insignium eller værdighedstegn, man bibeholdt sin biskop, det var kåben. Altså man afskaffede ring, mitra og hyrdestav. Mitra, det er den høje hat, som vi skal få se, hvis vi ser nogle finner eller svensker i positionen, hvad vi regner med. Okay. Ja. Så man kan sige, og derfor jo, fordi der kun er de her 10, og det kun er biskopens fineste festhøj, så er det så prægtige. Ja. Ikke? Ja. Og hvornår bruger man kåberne? Er det man kun ved festelejligheder? Til liturgisk tjeneste, kan man sige. Man bruger dem til i procession. Det er jo en processionskåbe, kan man sige. Egentlig hed det en kappa pluviale, som simpelthen er en regnkåbe med en hætte, som var for at beskytte en mod vind og vejr. Ja. Hætten er nu bare en lap. Det er ikke mere en hætte, fordi det er sådan en reminiscens af det, der var en hætte. Men man bruger den til bispeindvielse og altid til præsteordination, og så når visitater, ikke? Når biskoppen er ude i kirkerne. Og holde gudstjeneste lokalt, Ellers vil man jo se, i Danmark, de har et guldkors på også. Det er jo så en nyere tradition, som stammer fra 1922, da vi fik de demokratisk valgte biskopper. Og det bliver de markeret med det her guldkors, som man ofte vil se dem i, hvis de bare er i den almindelige bispedragt, altså præst, den særlig fine præstekjole, som de bærer inden under bispekåben. Jeg var inde tidligere i dag og kigge i kirken, og der ligger bispekåben jo, den ligger allerede klar derinde, og ved siden af ligger der det her meget, meget særligt anrettet eller virkelig flot lagte guldkors. Ja. Det er helt klart til, at Mads Davidsen, han skal ind i kirken senere. Men jeg ved, der er noget ganske særligt ved kåben, som han skal have på i dag. Ja, der er noget særligt, altså der er noget særligt ved den, fordi det ikke er en af de nyere kåber. Altså, alle kåberne i Danmark, bispekåberne, blev skiftet ud i løbet af 26 år fra 1980 til 2006. Men der er det særlige, at den her kåbe, som findes i Odense, ikke kunne omsyes. Og det er helt exceptionelt, for det kan de ellers. Men så har man valgt en meget fin kåbe, som er fra 1903. Og den adskiller sig fra de kåber, den ligesom, hvad kan man sige, historisk hører sammen med. Fordi de er fuldstændig, eller relativt ensartede i hele landet. Men den her Odense bispekåbe, den skiller sig ud, fordi den er tegnet af en kunstmaler, der hedder Knud Larsen, som var en anerkendt maler. Og den har, en figurativ udsmykning. Den har sådan nogle bladkors, og den har 5 blade roser. Og så har den et stort kors på ryggen. Og så har den faktisk ikke nogen hætte på, hvilket er exceptionelt. Så man kan sige, at de fleste biskopper i processionen, de vil have moderne bispekåber på, men altså Mads David vil så have en historisk og gammel bispekåbe på, som en type, som vi ikke har set i mange år. Det kommer ikke rigtig frem, men det der også, altså særligt med den, om man kan sige morsomt og interessant, sådan rent historisk, det er, at den her kåbe brugte Ølgaard i 1948, da de første 3 kvinder blev ordineret som præster. Men det var her i Odense. Ja, og det var grunden til, at det var i Odense. Det var, at der ikke var andre biskopper, der ville ordinere dem. Ja. Så det er på den måde en meget fin... Og det er 75 år jubilæet i denne måned også. Så det er igen, altså... Dagen i dag, og... Så på den måde, det er en flot, hvad hedder det? Er det en markering på en måde? Ja, altså, det. Nu er det ikke kunne være anderledes, fordi den nye kåbe, altså i anførselstegn, ikke kunne bruges mere. Ja. Og her i Odense foran Domkirken, der er der altså også begyndt at stemme en masse mennesker sammen, fordi de selvfølgelig også gerne vil være en del af den her meget fine festdag. Men må ikke også det, fordi der er nogle af dem, der håber at få et lille glimt af særligt en af de gæster, der kommer senere, og selvfølgelig også af processionen, der går, hvilket jo i sig selv er en rigtig flot ting at overvære. Men det er jo også, fordi vi får besøg af kronprinsen senere. Men ellers så er det her jo, det er jo lidt en lukket fest, kan man sige. Det er jo kun inviteret, som kommer med til bispevielsen i dag. Rasmus, skal du fortælle lidt om,
Hvem der er inviteret? Det er jo sådan en gudstjeneste for kirkens egne folk. Så det vil sige, det er menighedsrådsmedlemmer og præster her fra Fyns Stift, som er til stede, samt en lang række repræsentanter fra stat og kommune, fra universiteter, som er med her inde i kirken. Og så er kongehuset så også med. Normalt er det jo dronningen, men i dag så kronprins Frederik. Og i gammel tid, altså når vi går tilbage til 1500-tallet og til enevældens tid, også så skulle biskopperne også under ceremonien, altså under selve gudstjenesten og indvielsen, sværge troskab til kongen. Og det var også grunden til, at kongen jo faktisk var nødvendig under selve bispevielsen. Og i dag er det selvfølgelig en mere, skal vi sige, en symbolsk tilstedeværelse fra kongehusets side. Men alligevel så er der jo en meget nøje forbindelse mellem folkekirken og kongehuset, ikke mindst fordi dronningen jo på en måde er kirkens overhoved. Mm, så var der også var der historisk den særlige ting, at det var kongen, der skænkede de biskopper, der skulle ordineres, og de, der skulle deltage i kongesalving eller kongekroning, kåberne, og det skete indtil 1840, hvor det ligesom sluttede med, fordi det var den sidste kongesalving i Danmark. Ja, så nogle af de gamle bispekåber, de var jo faktisk, kan vi sige, en slags kroningskåber, ikke? Altså det var kongeligt tøj på en måde, ikke? Ja. Dem selv, så i virkeligheden kunne de give dem skænke til deres arvinger, hvis de havde lyst, så man kunne sælge den efter for godt befindende. Ja. Så blev det staten, og fra 1922 blev det så menighed, eller stiftets ejendom, altså kåberne, ikke? Og det er det også i dag. Ja. Der har været lidt kritik af de her kåber igennem tiden, eller af den pomp og pragt, som de ligesom repræsenterede. Hvad har den kritik gået ud på? Jamen det er vel, at det er, at man synes, at det er for mange penge, de koster, men hvis man ser på det som det er, altså det prægtigste pragttekstiler, som altså man kan sige, der er ikke noget nyt under solen. Kirken har alle dage altså understøttet og bestilt det fineste, fornemmeste kunsthåndværk, altså tekstiler, sølvarbejder, og det gør de sådan set stadigvæk. Og i virkeligheden så, da jeg var med til at væve en bispekåbe til Roskilde Domkirke, så var der selvfølgelig nogen, der syntes, det var alt for mange penge. Og så rejste menighedsrådsformanden sig op, og så sagde han, jeg har set vævernes regning, eller regnskab, sagde han, og havde det bare været væverne, der havde lagt kovertaget på Roskilde Domkirke, så havde det kostet det halve. Og så mener jeg nok, at det er dyrt, men i forhold til, at man faktisk holder håndværk i hævd, og det er kulturarv, så er det ikke dyrt. Altså. Alle, jeg skal sige, de fleste sognekirker rundt omkring i landet har jo pragttekstiler, fordi sognepræsterne har jo en messehale, altså særlig fint tøj, som der bruges under selve nadverindstiftelsen. Så alle folkekirkemedlemmer har jo sådan set mulighed for at se de her pragttekstiler og få glæde af dem rundt omkring i landet. Og biskopperne har så også et særligt liturgisk tøj, som de bruger til særlige lejligheder. Ikke mindst indvielserne. Mm. Ja, hvis man vil se kåberne for eksempel, så kan man jo gå til præsteordinationer. Det er jo en almindelig gudstjeneste, hvor alle kan komme. Og når biskoppen kommer på besøg, som du også nævnte, rundt omkring i stiftet, så vil de også ofte være i brug, bispekåberne. Ja, og hvis man gerne vil vide det, altså hvor finder man den information hen? Er det den lokale kirke? På domkirkernes hjemmeside står der, når der er præsteordination. Ja, og det er jo også en meget festlig gudstjeneste. Ja. Der er mange, det minder meget om bispevielse, altså bare lidt mindre skala. Men det er jo faktisk den, skal vi sige, det er den eneste rigtige ordination, der jo er i folkekirken, fordi biskop er også bare en præst, altså i folkekirkens teologiske sammenhæng. Men der, hvor der ligesom sker noget, kan man sige, det er jo præstordination, hvor man går fra at være almindelig døbt kristen til så at blive præst. Mads Davidsen går ikke fra at blive præst til at blive biskop, jo i forhold til funktion, men der sker ikke nogen liturgisk forandring, altså eller teologisk forandring mere. Man bliver ikke ligesom transformeret om til at være noget helt andet. Mm. Sådan som det for eksempel er i den katolske kirke med den apostolske succession, det med, at man tror på, at apostlen Peter ligesom har lagt hånden på den første biskop, og så er der sådan en lang ubrudt kæde, sådan så biskopperne faktisk er apostlenes, skal vi sige, stedfortrædere på jorden. Den tankegang er der ikke her i folkekirken. Lige om lidt, om ganske få minutter, i hvert fald efter planen, så skulle kronprinsen ankomme her ved Odense Domkirke. Og efter han er ankommet, så vil vi se processionen komme over for rådhuset. Normalt, når de kongelige er med til arrangementer, så er det dem, der kommer til sidst. Ja. Hvorfor er det ikke sådan her ved bispevielserne? Jamen her står dronningen eller kronprinsen jo også under tiltale af Guds ord.
På den måde så er de ved en bispevielse faktisk underordnet biskopperne. Det er jo meget specielt at se, for det er vi jo slet ikke vant til. Ikke? Altså, det er netop altid dronningen, der kommer til sidst. Men der er det altså anderledes her. Ikke? Ja. Der stiller de sig selv ind under Guds ord og går i kirke i virkeligheden som alle andre. Og det vil man også se, hvis man møder repræsentanter fra kongehuset til almindelige gudstjenester rundt omkring i landet. Så er de også almindelige kirkegængere, selvom de selvfølgelig er ualmindelige og har en fremhævet plads. Det ved kronprinsen vil vi nok også se, ikke, sidder fremhævet herinde i kirken. Jeg har været inde i kirken tidligere, og det kan jeg garantere dig for, at det kommer han til, for der var en stol, der lige stod lidt foran alle de andre stole. Ja. Men vi kan jo lige for god undskyld nævne, at det selvfølgelig ville have været hendes majestæt dronningen, der skulle have været i dag, men på grund af hendes nylige rygoperation, så er det hans kongelige højhed, kronprins Frederik, der kommer i stedet for. Og har vel næppe, altså hun har vel været til alle, tror jeg, bispeordinationer, altså i hvert fald i de sidste. Ja, tror du faktisk, at det var også var kronprinsen til indsættelsen af Peter Skov Jakobsen i Københavns Domkirke? Ja. Eller også var han også bare med. men det kan være, at det spiller mig en pus. Ja, jeg synes, det var ham, jeg så. Ja. Jeg kan i hvert fald tydeligt huske, at hun var med i Roskilde, og hun var lidt forsinket, så der gik lidt lang tid. Men nu kan jeg også, nu kan vi se, der både ruller motorcykler og en hel kortege ind her, så mon ikke, at det er kronprinsen, vi ser ankommen her ved Odense Domkirke. Der er ingen, der har mitra. Nej, det tænker jeg også. Nej, finske deltagere. Og ved I hvad, jeg har lige fået at vide, at alt det kloge, I lige har stået, tak, det er simpelthen ikke kommet med. Så I må gerne bare sige alt det, som I har sagt indtil nu. Ja. Men, af en eller anden årsag, så var vores lyd væk. Så, men den er tilbage. Så vi så jer positionen med provster først, og så pensionerede biskopper, hvor vi kunne se, de har ikke bispekåber på. Så også Erik Norman Svendsen, som har været biskop i København og tidligere kongelig konfessionarius i en sort kjole, helt af fløjl. Og så ser vi jo Mads Davidsen stå her bagerst. Ja, i sin sammen med skjorte eller albas. Erik Skov Jakobsen, biskop fra Københavns og Københavns Stift. Og i rækken foran her, der har vi Aarhus biskop og Haderslev. Ja, og lige foran Aarhus biskop, så står den færøske biskop, og han har den strikkede kjole, eller hvad skal man sige, kåbe på. Den er vel vævet. Nej, siger Vibeke. Der er ikke noget der, der er strikket. De har faktisk tre. De har en, der er for skrøbelig, og så har de fået en ny i 2013, tror jeg, og så har de... Jeg kan bare huske, at Roskilde har nemlig den anden på. Ja. Men man kan forestille sig, at det måske er bedre, jeg ved det ikke. Den egner sig bedre til vejret i dag. Altså, den er så... Ja, også.
og foran, det ved jeg ikke. Men jeg ved, Vibeke, dronningen har jo faktisk har fingrene i flere af dem. Ja, er det ikke rigtigt? Jeg har faktisk lavet 5 af bispekåberne, og det, nu kan vi ikke lige se den, men det er Helsingørs kåbe var den første, dronningen lavede. I 1986. Så han gik ved siden af Aalborgs biskop. Ja. Vi kan se billederne inden for kirken, hvor vi formentlig kan få et billede af Helsingørs biskop. Kan man ikke se noget? Altså. Nej, det er lidt svært at se her med lyset på vores lille skærm her. Han går som en af de første. Er han ikke der? Nu kan vi altså se positionen komme herop af kirkegulvet. Ja, vi kan ikke se. Ja, så ser vi Tine Lindhardt, som har lånt en bispekåbe i Haderslev, som er fra 1963, som er en kopi af en særlig kåbe, der hedder Brorsoms kåbe. Men den er så ikke så gammel, så det er en lånt kåbe. Og det er simpelthen, fordi hun skal gå med i dag, men... Det er, fordi hun skal gå med i dag, og normalvis ville hun have haft... den nye bispekåbe, som er i Odense Domkirke, men hun har valgt ikke at bære den, fordi lige præcis den kåbe bliver ikke overdraget til Mads Davidsen, og så synes hun, det var et forkert symbol, som om hun netop ikke ville overdrage kåben. Okay. Så rent symbol, som om hun stadig var Fyns biskop, og derfor har hun valgt ikke at tage den på. Ja. Så det er sådan meget, det er sådan symbolisk, og så har hun så lånt den her kåbe i Haderslev. Her kan se, at vi Københavns biskop, som jo er den biskop, der skal indvie Mads Davidsen, og det er jo altid Københavns biskop, sådan som Vibeke også fortalte, ikke, er den første blandt ligemænd. Der er netop ikke nogen ærkebiskop, men der er altså en biskop, som er en lille bit smule finere end de andre, og som står for sådan noget som bispevis. Han er foran de andre. Han er jo også regeringens teologiske rådgiver, hedder det jo så fint. Ja. I Norge hedder det præses, ikke præses, og det er jo lidt det samme, at det er bare den første eller overhovedet, men uden at være ærkebiskop. Det norske system er jo på mange måder lige noget meget det danske, også fordi der jo har været et fællesskab mellem Danmark og Norge. Men nu har vi altså både kronprinsen, og vi har processionen på plads, og dermed er vi altså klar til vielsen af den nye biskop over Fyns Stift, Mads Davidsen. God fornøjelse. Lad os alle bede. Herre, vor Gud, hør os, som er samlet her i det hus, vi har bygget for dit navn. Luk vores ører op, så vi hører dit ord. Luk vores øjne op, så vi ser din herlighed. Luk vores hjerter op, så vi omvender os. Giv os stemme, så vi bekender og lovsynger dig. Du Herre, som skabte os, du frelser, som forløste os, du gode Helligånd, som trøster os i livet og døden. Amen.
Herren være med jer. Lad os alle bede. Almægtige, evige Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, vi beder dig, at du vil give os trofaste, fromme forkyndere og lærere af dit ord, og ved din Helligånd bevare dem, som du giver os i den rette og sunde lære. Dygtiggør dem til frimodigt at forkynde Jesu Kristi evangelium og gendrive alt falsk lære, og til i et helligt og ulasteligt levned at ære deres tjeneste, for at din menighed hos os må bevares og opbygges på den eneste sande grundvold, Jesus Kristus, din enbårne søn, som med dig lever og regerer i Helligåndens enhed. En sand Gud fra evighed og til evighed. Epistlen skriver apostlen Paulus i sit brev til Efeserne. Jeg, der er fange for Herrens skyld, formaner jer da til at leve, så det svarer til det kald, I fik, med al ydmyghed og mildhed, med tålmodighed, så I bærer over med hinanden i kærlighed og stræber efter at fastholde åndens enhed med fredens bånd. Et læme og en ånd, ligesom I jo også blev kaldet til et håb, en Herre, en tro, en dåb, en Gud og alles Fader, som er over alle, gennem alle og i alle. Hver enkelt af os har fået nåden givet som gave tilmålt af Kristus. Derfor hedder det, han er steget op til det høje. Han har ført fanger med. Han har givet gaver til menneskene. Men at han er steget op, hvad betyder det andet end at han også er steget ned til den lave jord? Han, som er steget ned, er den samme, som også er steget op højt over alle himle for at fylde alt. Og han har givet os nogle til at være apostle, andre til at være profeter, andre til at være evangelister og andre til at være hyrder og lærere for at udruste de hellige til at gøre tjeneste, så Kristi legeme bygges op, indtil vi alle når frem til enheden i troen og i erkendelsen af Guds søn til at være et fuldvoksent menneske, en vækst, som kan rumme Kristi fylde. Lad os bekende vores kristne tro.
Mads Davidsen, der er lovligt valgt og kaldet til biskop over Fyns Stift, skal i dag indvies til sin tjeneste. Og eftersom apostlen påminder os om at skønne på dem, som arbejder iblandt os og er vores forstandere, og agte dem højt i kærlighed for deres tjeneste skyld, så vil vi tage imod ham, der nu er sat til at føre tilsyn i menigheden og bære ham og hans tjeneste frem for Gud i bøn. Lad os alle bede. Herre vor Gud, himmelske Far, vi takker dig for dit hellige ords lys, og fordi du ikke ser på vores synd og troløshed, men nådigt har bevaret dit evangelium og dine sakramenter hos os. Vi beder dig altid at lade dit ord have frit løb iblandt os, og ved din Helligånd oplyse, vejlede og styrke ham, som i dag indvies til en tilsynsgerning i menigheden, såvel som for alle dit ords tjenere. Gør dem alle til tro husholdere over din mangfoldige nåde, så deres arbejde bliver dit navn til ære, dit rige til fremme og dem selv til velsignelse, og din menighed derved vokser dag for dag. Amen.
God Helligånd og fyld med lyst din troende forsamlingsbryst. Herre, udsend din Helligånd, så du skaber dig tjenere. Herre, vor Gud, himmelske Far, du som ved din Helligånd oplyser de troendes hjerter, giv os, at vi af samme ånd må vejledes til hele sandheden, så at vi altid kan glædes i hans hellige trøst ved din søn, Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligånds enhed. En sand Gud, fra evighed og til evighed. Det ord er den hellige skrift, som jeg på din indvielsesdag vil lægge dig på scene, står skrevet i Johannes' første brev, kapitel 4, vers 17 og 18. Deri er kærligheden fuldendt i os, at vi har frimodighed på dommens dag. For han, som er også vi i denne verden. Frygt findes ikke i kærligheden, men den fuldendte kærlighed fordriver frygten. For frygt er forbundet med straf, og den, der nærer frygt, er ikke fuldendt i kærligheden. Amen. Mads, frygten, angsten og rædslen er ikke fjern for noget menneske. Frygt eller vrede, begge dele efterlader os med forvredne ansigter og knyttede næver. Selvfølgelig frygter vi krigen. Den åbner for hadets og udslettelsens rædsler. Selvfølgelig frygter vi klimakrisen, miljøkatastrofer og udslettelsesvåben. Vi kan jo mærke, at skabningen sukker under vores udnyttelse. Vi frygter for, at vores nærmeste må komme noget til. Vi frygter den uoprettelige hændelse, der ødelægger vores liv, lemlæster os, eller ødelægger vores relationer til andre mennesker. Vi ved godt, at der findes et mørke, der minder os om sandhedens, kærlighedens og retfærdighedens fravær. Vi kender den frygt, der gør os så rasende, at vi handler umenneskeligt, egoistisk og hjælpeløst dumt. Det værste er, at vi også kan finde på at bruge frygten politisk. Frygten afkorter alle demokratiske og menneskelige spilleregler og overlader os til den såkaldte nødvendighed, der lader hånd om sandheden og retfærdigheden. Den opildner menneske mod menneske og lader modbydeligheden råde. Dommens dag, det er som en hverdag i menneskenes historie. Og derfor holder vi søn- og helligdage. Vi husker på troen, håbet og kærligheden. Husker på ordet, der ikke blot er et enkelt ord, men en verden af skønhed, der vil liv, og som overvælder os med en påtrængende kærlighed, der lærer hverken lader verden eller os i fred. Altertavlen lyser mod dig og mod hele menneskeheden. Her er påskefortællingen om måltidsfællesskab, om forhånelse, fornedrelse, fornægtelse, opstandelse og himmelfart.
Og så er der hele kirkehistorien fra den hellige Frans af Assisi til Maria og hendes forældres historie og endelig hendes kroning i himlen. Hvad er nu det for noget? Skal der nok være nogen, der tænker. Det er den evangelisk-lutherske reformations generøsitet. Ingen behøver at ødelægge skønheden. Den teologiske tøven opmuntrer den teologiske kreativitet. Maria spiller ikke nogen stor rolle i vores tradition. Måske skulle vi ture en feministisk eftertanke og se hende som den første apostel. Hende, der bar Kristus fysisk og åndeligt. Hun turde gå ind mellem skriget og stilheden og bære sorgen og glæden. Hun udfordrer os. Reformationen var også en universitetsbevægelse, og derfor behøver vi i vores tradition ikke at vade rundt i præsteskolernes trivielle gentagelser. Det sømmer sig for en teolog eller for teologien i vores tradition, at mennesker mærker, at det ikke er uden grund, at der står i ånd og sandhed på universitetets talerstol. Ånd og sandhed, det er hverken elitært eller fint, men grundlæggende for fremtid, åbenhed, åndsfrihed og demokrati. Med hensyn til Maria og kvinderne i kirken, må det nok henregnes til en af kirkens største fejltagelser, at man holdt kvinder væk fra præstetjenesten. Men det blev der heldigvis gjort op med i denne domkirke i 1948 for vores kirkes vedkommende. Altertavlen står og lyser med fortællingen om Jesus fra Nazaret, om Kristus. Et mylder af fortællinger og et mylder af kirkehistorie. Den peger på troens store landskab, som bliver ved med at åbne sig for det menneske, der tør blive forbavset og blive modsagt. Mads, tag os med ind i det landskab og fortæl, hvad du ser, og vær modig og tur se alt i vores menneskelige liv. Også alt det modsætningsfyldte og uforklarlige. Tag os med ind i det rum, der er mellem skriget og stilheden. Derind, hvor skriget kan være af glæde og af smerte. Derind, hvor stilheden skaber nye toner, tanker og billeder. Derind, hvor stilhedens skabende kraft forvandler frygtens tavshed. Tag os med ind foran ham, hvis historie vi skal høre i den kommende uge. Ham, der bliver ved med at overraske os med kærligheden. Ham, vi aldrig bliver færdige med, for han er troens mysterium, som vi hele tiden søger at forstå bedre. Forstå ham, der kommer uden krone og uden våbenfører mænd. Ham, der kommer med en stilhed, hvor der er plads til sårbarhed, mismod og tvivl. Og ham, der får os til at se medmennesket og får os til at tro og håbe og gøre os sikre på, at den kærlige Gud hverken overhører mit, dit eller noget menneskes skrig. Nå ja, og glem så ikke eventyret om den uartige dreng, som engang blev fortalt af denne bys store fortæller, H.C. Andersen. En gang var der et ondt vejr. Det ruskede og regnede, og ingen havde en tør travl på kroppen. De blev noget forpjuskede. Den gamle digter lukkede et lille engleligt menneske ind i huset, og det viste sig at være Amor. Man troede, at vejret havde ødelagt hans pil, men nej. Han skød den gamle digter i hjertet, der vondede sig. Han skyder unge og gamle. Han narrer, og han er udspekuleret. Han løber på gader og stræder, sidder i lysekroner og er på teatret, på caféen og alle mulige steder. Han er efter alle og skød engang en pil i forældrenes hjerter og i bedstemors hjerte. Og ingen, der har prøvet det, kan nogensinde komme over det. Når han er borte, den uartige dreng, mærker man et mørke. Når han skyder med sine pile, opstår verden.
bliver forunderlig og forbavsende, nærmest som et eventyr. Mørke tro og dømmesyge bliver forvist, og tilbage er der ånd og sandhed, livslyst og forelskelse. Amen. Nu hører den hellige skrifts vidnesbyrd om ordets tjeneste. Således skriver evangelisten Matthæus. De 11 disciple gik til Galilea, til det bjerg, hvor Jesus havde sat dem stævne. Og da de så ham, tilbad de ham, men nogle tvivlede. Og Jesus kom hen og talte til dem, og sagde, mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i faderens og søndens og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Halleluja.
Det står skrevet hos evangelisten Johannes. Jeg, Jesus, sa, jeg er det sanne vintre, og min far er vinbonden. Hver gren på mig, som ikke bærer frukt, tar han bort. Og hver gren, som bærer frukt, renser han, så den skal bære mer. Dere er alt rene på grund av det ordet jeg har talt til dere. Bli i mig, så blir jeg i dere. Slik som grenen ikke kan bære frukt av sig selv, men bare hvis den blir på vintreet, slik kan heller ikke dere bære frukt hvis dere ikke blir i mig. Jeg er vintreet, dere er grenene. Den som blir i mig, og jeg i ham, bærer mye frukt. For uten mig kan dere ingenting gjøre. Apostoli Paavali kirjoittaa filippiläisille, olkoon teilläkin sellainen mieli, joka Kristuksella Jeesuksella oli. Hänellä oli Jumalan muoto, mutta hän ei pitänyt kiinni oikeudestaan olla Jumalan vertainen, vaan luopui omastaan. Hän otti orjan muodon ja tuli ihmisten kaltaiseksi. Hän eli ihmisenä ihmisten joukossa. Hän alensi itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti. Sen tähden Jumala on korottanut hänet yli kaiken ja antanut hänelle nimen, kaikkia muita nimiä korkeamman. Jeesuksen nimeä kunnioittain on kaikkien polvistuttava, kaikkien niin taivaassa kuin maan päällä ja maan alla, ja jokaisen kielen on tunnustettava Isän Jumalan kunniaksi. Jeesus Kristus on Herra. Hesi ord Paulusar tar han säger väl farväl till der äldste i Efesus standa skriva og i apostlastövene. Geve gertur om tykkun sjolvar og om allt det fylgje som heila i anden hefur sett tykkun som tilsjånar menn fyre til a rökta herrans kyrkjeli som han hefur vunnet sær vid sønnen ekna blåe. Jeg veit at han av bostefer mine skulle komme inn i middelen tykkere vittler, varkar, som ikke øyre fylkjene. Og for at ikke selv skulle menn stå opp, som talet her og i øvet er, for jeg lokket læresvøgnerne at han av seg. Vær ikke tog og minnes til, at jeg og i tru er nått og det er ikke her vi har helt i opphært vi tar om, at amenna øyn og kvønn. Og nå gjør vi tykkun iver til Guds års, nøye års, han som er mentor av oppbyggja tykkun, og gjeva tykkun arvalod, saman vi ötlun tøymun som halgerum. Thank you.
Du har nu hørt, hvorledes Herren har indstiftet ordets tjeneste, og ved sine apostle vidnet om dens nødvendighed for hans kirke på jorden. Når nu Herren stadig betror dig denne hellige tjeneste, og desuden sætter dig til at øve en tilsynsgerning, så vil han, at du skal være årvågen i dit kald, og agte vel på dig selv og de menigheder, som er betroet dig, vandre i troskab for hans åsyn som en ret Herrens tjener. Holde fast ved den sunde lære, som findes i de profetiske og apostolske skrifter, og er bevidnet i vor kirkes symbolske bøger, og i alle måder tage vare på din tjeneste, ikke efter personsanseelse, men med retsind. Guds navn til ære og hans menighed til opbyggelse. Vær en støtte for præster og menigheder i dit stift. Styrk de svage. Opsøg de vilfarne. Vær barmhjertig uden at tåle det onde. I rettesæt uden at glemme barmhjertigheden. Og når verden foragter evangeliet, skal det være din trøst, at det er Guds gerning, du øver, ikke din egen, og at vor Herre Jesus Kristus har lovet at være med sin menighed alle dage ind til verdens ende, så hans tjenere kan rygte deres kald frimodigt og fuldende løbet med glæde. Lover du mig da for Guds åsyn, at du således trofast og retsindigt efter den nåde, Gud vil give dig, vil varetage den tilsynsgerning, du har valgt og kaldet til. Mads Davidsen. Ja. Så giv mig hånd derpå. Lad os nu af hjertet bede Gud selv danne og duliggøre dig til den tjeneste. Herre, vor Gud, himmelske Far, vi beder dig, at du vil kendes ved denne din tjener, Mads Davidsen, som nu får en biskops tjeneste i Fyns Stift betroet. Giv ham din helligånd til at varetage sin gerning i dit navns ære, så han holder fast ved dit hellige evangelium og prædiker din søn Jesus Kristus, den korsfæstede og opstandende, som vor eneste salighed. Styrk ham til trofast at føre tilsyn med menighederne, og vejlede de rådvilde og trøste de bange, underviser i rettesætte, og med Guds ord sandhed modstå al vilfarelse. Og lad dit hellige evangelium hos os forblive rent og ret, så vi som en salig frugt deraf må få det evige liv ved din søn, Jesus Kristus, vor Herre. Fader vor, du som er i himlene, helliget vort dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. I Jesu navn. Amen.
Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. Da de nærmede sig Jerusalem og kom til Betfage ved Oliebjerget, sendte Jesus to disciple afsted og sagde til dem, gå ind i landsbyen heroverfor, og I vil straks finde et æsel, som står bundet med sit føl. Løs dem og kom med dem. Og hvis nogen spørger jer om noget, skal I svare, Herren har brug for dem, men vil straks sende dem tilbage. Det skete for, at det skulle opfyldes, det som er talt ved profeten, der siger, sig til Sions datter, se, din konge kommer til dig, sagtmodig, ridende på et æsel og på et trækdyrs føl. Disciplene gik hen og gjorde, som Jesus havde pålagt dem. De kom med æslet og følget og lagde deres kapper på dem, og han satte sig derpå. Den store folkeskare bredte deres kapper ud på vejen. Andre skar grene af træerne og strøede dem på vejen. Og skarerne, som gik foran ham, og de, der fulgte efter, råbte, Hosianna, Davids søn, velsignet være han, som kommer i Herrens navn, Hosianna i det højeste. Amen. Palme søndag. Teksten, vi har hørt her, er en af de mest kendte fra det nye testamente. Og i kirkerne markeres den hvert år med glade børn, der gennemspiller indtoget i Jerusalem. Vi ser det for os. Hvordan Jesus rider ind gennem Jerusalems porte på et æsel, mens store folkeskarer breder kapperne ud, skærer grene af træerne og strør den ud på vejen, mens de råber Hosianna, Davids søn. Velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Med indtoget i Jerusalem indleder vi påsken. Men midt i skarernes glæde og begejstring, der lurer noget andet. Langfredag med fortvivlelse, kors og død. Og derfor kommer denne palmesøndag også til at flimre for øjnene. Billederne er lidt tvetydige. For hvad er det egentlig, vi ser for vores øjne palmesøndag? Er Jesus konge eller nar? Er indtoget et kongeligt indtog? Eller er det et ligtog på vej mod langfredags død og grav? Og hvad er det for et rige, de hylder, folkeskarerne? Er det Davids rige, som de hylder? Eller er det et himmelsk rige, som ikke er af denne verden? Begejstringen gør folkeskarerne blinde. Vi må forestille os, at alle disse skarer bestod af håbefulde tilhængere, som havde fulgt Jesus på hans vandring gennem Galilea. De blinde og de lamme, de stumme og de spedalske. Alle de, der var udstødt af samfundet, som af Jesus var blevet mødt med barmhjertighed og tilgivelse. Vi hører i dag, hvordan de kvitterer for alt, hvad Jesus havde gjort. Med fryderåb i håbet om, at nu må retfærdigheden da ske fyldest. Men palmesøndag, den ender ikke med kongekroning. Den ender ikke med et nyt Davids rige. For så snart Jesus er kommet ind i byen, så går han ind i templet. Han vælter de handlendes boder. Han råber op, at templet og de offergaver, der sælges der, er ligegyldige. Han profeterer, at templet skal brydes ned for at blive bygget op igen på 3 dage. Og Jesus forkynder, at han er det nye tempel.
Han er det sted, hvor menneskene skal søge hen, hvis de vil møde Gud. Og Jesu handling får stemningen til at vende. Raseriet vil ingen endetage. Jøderne forsøger at komme Jesus til liv, til livs. Vi kender fortællingen. Judas, der angiver ham. Peter, der svigter ham. Og folkene råber til den rådvilde Pilatus, at han skal korsfeste ham. Så meget for palmesøndag og de begejstrede folkeskare. Så meget for hosianna-råb og drømmen om et nyt kongerige. Et kongerige, der straks går under i kors og i død. Den russisk-australske maler Danila Vasiljev skildrer det her optog med et opsigtsvækkende maleri fra 1947. Vasiljev, han er i Australien kendt som faderen til den moderne kunst. Og han skildrer Kristus som Klods Hans. Klods Hans, der kommer ridende ind i Jerusalem på sin ged, og omkring ham vandrer de store folkeskarer. Men når man kigger på billedet, så vil man opdage, at menneskene ikke har noget ansigt. Jorden, de betræder, er blodig og rød. Og hvis man kigger godt efter, så opdager man, at menneskene ved deres side er fuldt af deres egne dæmoner. De blinde og de stumme, de syge og de lamme. Menneskene er skildret på godt og ondt. Og billedet viser ærligt, hvad der er på færd palmesøndag. En menighed af begejstrede folkeskarer, der sammen med Jesus vandrer ind i morderstaden, hvor der venter ham et blodbad, som vi sang om det hos Kingo, da vi indledte gudstjenesten i dag. Men maleriet, det efterlader også spørgsmålet til os om, hvem det er, der på denne palmesøndag følger Jesus ind i Jerusalem. Hvem er vi, når vi i dag fejrer palmesøndag her i Klods Hanses hjemby, Odense? En kirke fyldt med biskopper og præster, med minister, med kongehus. En gudstjeneste med landets ypperste repræsentanter. Hvem er vi, når vi vandrer ind i Odense Domkirke under salmesang og orgelmusik, klædt i kåber af silke og fløjl? Er det os, der er de ansigtsløse mennesker? Har vi også en dæmon gående ved vores side? Er der lidt blod på vores jord, når vi følger Jesus ind i morderstaden Jerusalem? Jeg tror ikke, vi har noget valg. Jeg tror, at vi skal alle sammen vandre med Jesus ind i Jerusalem. Vi skal gå med ind i morderstaden. Hvis kirken skal være andet og mere end blot et jordisk rige. En kirke af magtfulde embeder, hvor vi fejrer os selv. Så bliver vi nødt til at gå med Kristus ind i Jerusalem, helt frem til korset. For kirken og troen, den bygger jo ikke på embeder og magt, på stolte biskopper og præster. Hvis vi husker efter, så ved vi godt, at kirken i virkeligheden blev grundlagt på angsten, på fortvivlelsen. Kirken blev bygget på Peter og på Judas og de apostle, der efter opstandelsen sad bange og rådvilde i Jerusalem,
bag låste døre, fordi at de frygtede for jøderne efter Jesu opstandelse. Det er ud af denne fortvivlelse og angst, at vi skal se hele påskens store budskab blive til. Jesu opstandelse, den lyder også som en dom over os mennesker. Det er først, når vi ser os selv som den svigtende Peter, det er først, når vi forstår, at vi vandrer med ind i Jerusalem med lidt blod på vores hænder. Det er først der, vi forstår påskens store budskab om opstandelse og tilgivelse. For påsken er et spejl på os. Den viser, hvordan vi mennesker kommer til at dømme hinanden, uden altid at have sans for tilgivelse og barmhjertighed. At vi er den folkeskare, som følger Jesus ind i Jerusalem, betyder også, at det er os, der kommer til at råbe korsfest ham. Vi råber i en verden med krig, hvor vi deler hinanden op i gode og onde. Vi råber i en verden, hvor vi udmærket godt ved, at der er sult og kriser, og vi så godt vi kan forsøger at navigere i vores dobbeltmoral. Og vi råber i en verden, hvor vi ved, at vi forbruger af jordens ressourcer, måske uden egentlig vilje, for at lytte til de advarsler, vi får, når stormene raser, tørken hærger eller havene stiger. Sådan er vi som mennesker. Vi navigerer så godt vi kan, og samtidig er vi blændet som de begejstrede folkeskare. Vi er mennesker uden ansigt, der går med dæmonerne ved vores side. Og derfor så skal vi med ind i Jerusalem. Vi skal helt frem til Jesu grav. Vi skal lægge vores domme med i graven, så vi kan se opstandelsens lys påskemorgen. Sådan skal vi vandre igennem påsken. Påskemorgen skal vi høre budskabet om tilgivelse. Og jeg tror, at det tager et helt liv at forstå storheden i det budskab. Jeg tror, det er en sandhed, man skal blive ved med at prøve at forstå. Vi bekender os til en kirke, der er luthersk og evangelisk, og netop Luther brugte selv overvis på at forstå budskabet om, at der er en retfærdig og en nådig Gud. Det var først, da han indså, at vi ikke kan blive retfærdige af egen kraft. At troen ikke er en særlig evne eller egenskab, men at det er en gave, vi får i dåben. Først da forstod han tilgivelsens og evangeliets storhed. Og det er den storhed, vi skal se udspille sig i denne påske. Budskabet begynder i dag, Palmesøndag, hvor vi ser Jesus ride ind i Jerusalem. Men er Jesus konge eller nar? Er indtoget et kongeligt indtog, eller er det et ligtog på vej mod langfredags død og grav? Den, der har troen, er ikke i tvivl. Dette er et guddommeligt indtog. Dette er begyndelsen på det nye rige. Dette er billedet på en nådig Gud, der er der for os alle. En nådig Gud, der er kommet til verden for at skænke os mennesker tilgivelse
og forsoning. Så derfor, lad Kristus ride ind i jeres hjerter i dag. Lad ham ride ind i vores Jerusalem, så han ser os, også selvom vi ikke har ansigt. Kristus, der giver de ansigtsløse et ansigt, han ser os, på trods af vores fejl og mangler. Det er jo netop det, det betyder, at vi er retfærdiggjort af tro, og det er den nåde, vi lever af og bygger vores kirke på. Det er det evangelium, vi arbejder for som præster, som biskopper, som provster, som menighedsråd, som ansatte i alle landets stifter. Det er den tro på tilgivelsen, vi skal udbrede, det glædelige budskab, vi skal arbejde for. Vi gør det, fordi at vi vil udbrede troen på, at vi ikke er i stand til at frelse os selv, men at frelsen kommer fra den Gud, der palmesøndag viste sig på et æsel og red ind i Jerusalem for at dø og opstå på den tredje dag til menneskers frelse. Det takker vi dig for, du vor Gud, Far, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand, treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Lad os takke og bede. Herre, vor Gud, himmelske Far, vi takker dig for livet, som du giver os, og fordi du dagligt skænker os nyt liv gennem troen på din søn, Jesus Kristus. Tak for dit ord til os, som det lyder til os i evangeliet. Det ord, som vi modtog i dåben og styrkes ved i nadveren. Vi beder dig om, at dit ord må blive virksomt iblandt os. At det må virke til bedste, både i kirke og i samfund. Hvad enten det er kirken her på Fyn, eller i Danmark, eller blandt alle de kristne i verden. Må dit ord virke til gavn for alle mennesker, hvad enten de er fattige, sultne, forfulgte, hvad enten de er ofre for krig eller katastrofer, hvad enten de lider nød, er ensomme eller mangler håb. Vi beder dig om, at du vil trøste de, der er syge og sorgfulde, de, der ligger for døden, og de, der trænger til trøst. Vær med de, der bestemmer i vort land, med regering og folketing, med vores dronning Margrethe den anden og hele hendes hus. Vi beder dig om, at du vil hjælpe dem til at forvalte deres magt til gavn og glæde for landet og folket, og at du vil give dem mod til at træffe de rigtige beslutninger. Gud, du som har skabt os, du som har tilgivet os, du som har overvundet vores synder, vi beder dig, vær hos os med din nåde og barmhjertighed, nu og i al evighed. Amen. Og så vil jeg gerne benytte lejligheden til at takke Hendes Majestæt dronning Margrethe den anden og Hans Kongelige Højhed Kronprins Frederik for udnævnelsen. Ligesom jeg gerne vil takke Hans Kongelige Højhed Kronprins Frederik for deltagelse ved denne bispevielse i dag. Jeg vil også gerne takke kirkeministeren Louise Schack Elholm for min ansættelse. Tak til biskop Peter Skov Jacobsen for indsættelsen, og til domprovst Regina for min intimation. Jeg vil også gerne benytte den her lejlighed til oven på valget at takke bispekolleger, præster,
menighedsrådet og provster for opbakning og deltagelse i denne valg, i denne dag. Undskyld. Og tak til alle, der har deltaget omkring valget. Jeg ser frem til et godt samarbejde med jer alle. Og til sidst en tak til Domkirkens personale, og en tak til stiftet og stiftrådet, som har gjort et kæmpe stykke arbejde op til denne dag, og alle har taget sig godt imod mig. Tak til Tine Lindhardt for vores samarbejde i stiftet, og for hendes flittige arbejde i stiftet forud for denne dag. Og tak til Danmarks Radio, som dækker dagen her i dag. Og med de ord er det blevet tid til, at vi skal rejse os og med apostlene tilønske hinanden. Vor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.
Opløft jeres hjerte til Herren. Lad os prise hans navn. Vi takker og lover dig, Gud Fader Almægtige, ved Jesus Kristus, vor Herre. Du skabte himlen og hele dens hær, jorden og alt, som er derpå. Liv og ånde giver du os, mætter os dagligt af din fylde. Derfor vil vi med hele din menighed på jorden og i himlen, i kor med alle engle, synge din herligheds lovsang. Velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Opstandende Herre og Frelser, du som selv er til stede iblandt os med al din kærligheds rigdom, giv os at modtage dit læme og blod til din ihukommelse og til stadfæstelse i troen på syndernes forladelse. Rens os fra synd og styrk os i det indre menneske, at du må bo ved troen i vores hjerter. Gør os faste i det evige livs håb og giv os at vokse i kærligheden, for at vi med alle dine troende må blive et i dig, ligesom du er et med Faderen. Fader vor, du som er i himlene, hellige vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Herre Jesus Kristus tog i den nat, da han blev forrådt, et brød. Han takkede og brød det, gav sin disciple det og sagde, tag det og spis det, det er mit læme, som gives for jer. Gør dette til ihukommelse af mig. Lige så tog han også kalken efter måltidet, takkede, gav dem den og sagde, drik alle heraf. Denne kalk er den nye pagt ved mit blod, som udgives for jer til syndernes forladelse. Gør dette hver gang, I drikker det, til ihukommelse af mig.
så har vi altså fået en ny biskop her i Odense. Tillykke til Mads Davidsen. Og mens gæsterne de går til nadver, så kunne jeg godt tænke mig lige at høre jer to, væber og bispekåbeekspert, Vibeke Lindhardt og kirkehistoriker Rasmus Drejer. Hvad tænker I om gudstjenesten her indtil videre? Vi har jo oplevet en storslået gudstjeneste, og nu ser vi jo alle disse mange præster. Det selv er jo et helt utroligt syn at se så mange præster på en gang, men sådan set også så mange biskopper. Jeg lagde mærke til, og det kan Vibe måske også lidt fortælle lidt mere om, hvor flot den gamle bispekåbe ser ud sammen med Claus Bergs helt utrolige altertavle, den her gyldne altertavle, som der er i St. Knuds Kirke. Yes. Men vi vender tilbage til bispekåberne lidt senere, fordi inden da, så vil jeg egentlig gerne lige vise jer et lille klip, fordi jeg talte faktisk med nye biskop Mads Davidsen tidligere i dag, hvor jeg spurgte ham lidt ind til, hvordan han havde det på den her store dag, og lidt om hans nye embede. Så det synes jeg lige, vi skal tage et kig på. Mads, du kommer jo fra en stilling på pastoralseminariet, hvor du har blandt andet undervist præster. Hvordan kan det være, at du gerne vil være biskop? Jamen, jeg synes jo, det er enormt spændende. Jeg glæder mig meget til at begynde som biskop. Og jeg mener, at jeg kan bidrage med den viden og erfaring, jeg har med, fordi jeg har de sidste 5 år uddannet præster på pastoralseminariet. Også undervist dem i prædikenlære. Så det, som for mig er spændende her, det er jo så også at følge dem ud i folkekirken, men også at komme tilbage til folkekirken på Fyn, hvor jeg også har arbejdet i mange år før jeg var på pastoralseminariet. Så bliver også dejligt at komme tilbage til Fyn og til kollegerne her på Fyn. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Og stort tillykke. Tak. Med dit nye embede. Det er jo det er en stor dag i dag for dig. Det er der vist ikke nogen tvivl om for hele Fyns stift. Og selv solen er med os, selvom det er en lille smule koldt, og der er lidt blæst. Ja, ja. Men selv solen er med os her på H.C. Andersens fødselsdag, er det jo oven i købet. Ja. Altså det hele går op i en højere enhed i dag. Ja, ja. For en måned siden, der vidste du ikke, eller det, for en måned siden fik du besked om, at det var dig, der skulle være biskop. Men det er kun en måned siden, fordi det var et tæt valg her i Fyns stift. Hvordan vil du bruge din indflydelse? Jamen altså først og fremmest som nyvalgt biskop, så er det meget, meget vigtigt, at man lærer sit stift at kende. Man skal lære provsterne at kende, man skal lære provstierne, sognene at kende, menighedsrødderne. Så det er meget, meget vigtigt, at man ligesom lærer stiftet at kende, fordi at hvis man skal have indflydelse som biskop, så skal man kunne samarbejde, og så skal man kunne finde en fælles vej. Det er sådan, folkekirken fungerer, og det er sådan, jeg vil begynde med at lære. Først og fremmest skal jeg have møde med provsterne, og så kommer præster og menighedsrådet bagefter. Så det glæder jeg mig til, og jeg håber meget på, at vi kan finde en god vej frem her i Fyns Stift. Mm. I dag er jo også en ganske særlig dag. Altså, det er jo Palmesøndag, og du skal holde din første prædiken som biskop i dag på Palmesøndag af alle dage. Ja, lige præcis. Altså, det er også en stor dag at skulle holde din første prædiken på, og den tekst, du skal holde den over. Altså, hvordan har du forberedt dig? Jamen, det har jeg jo forberedt godt og i god tid. Selvom det kun er en måned siden, du fik at vide, at det var dig, der skulle holde den. Ja, og det, som jeg synes er så fantastisk ved Palmesøndag, det er jo egentlig, at det præcis er der, hvor Jesus rider ind i Jerusalem, og folkeskarerne råber Hosianna. Og når man læser den, jo, hvor vi jo altså har haft processioner ind i kirken, så er der på en eller anden måde noget, der går op. Men samtidig så er det også vigtigt at huske, hvad der skete med Jesus inde i Jerusalem. Så der er en tvetydighed i teksten, synes jeg også, som er vigtig at få frem. At de her folkeskarer, som ligesom hylder ham som deres nye konge, de bliver jo meget kort efter meget skuffet over Jesus og råber, at han også skal korsfæstes. Og derfor tror jeg også, det er vigtigt, at vi midt i vores fejring her husker på, hvem vi er som mennesker, og at det ikke er os selv, vi bygger på, men at vi bygger kirke på Kristus. Og at vi nogle gange også kan, så at sige, skal passe på med vores egen magt, hvordan vi navigerer som mennesker. Så det budskab vil jeg gerne have frem i teksten her. Og hvor særligt er det for dig, at det lige præcis er i dag, at du skal holde den prædiken?
Jamen, det er jo, altså, på den måde, som du sagde før selv, så går det her op i en højere enhed, synes jeg. Palmesøndag, H.C. Andersens fødselsdag. Vi skal over på Rådhuset bagefter, og, hvor borgmesteren og Rådhuset har været så søde at lægge lokaler til en fin reception. Så her i Odense synes jeg faktisk, at det hele går op i en højere enhed, samtidig med solen så også skinner. Det kan ikke være bedre. Det kunne ikke være bedre. Nej. Mads, meget, meget stort tillykke med dagen, og vi glæder os til en fin gudstjeneste her i fantastiske Odense. Tak. Ja, en glad ny biskop. Det er en stor dag for ham, altså. Ja. Jeg synes, vi skal vende lidt tilbage til kåberne. Vibeke, nu sidder de jo godt nok ned her. Men jeg ved, at der er nogle af dem, der er... Altså, de har alle sammen et eller andet, hvis man spørger dig. Det er helt unikt, ikke? Du er meget engageret, det kan man jo tydeligt mærke. Men Viborg og Helsingør, ved jeg, du... Ja, lige nu kan vi se her Peter Birk med den røde stave, altså sådan stoler ned foran med midt i billedet. Det er jo den første bispekåbe, dronningen lavede, og den blev lavet til Helsingør Stift, og der var hun inspireret af de gamle kåber, og at det netop skulle være et gyldent stof. Kan du lige hjælpe med, hvilken en er det? Ja, der sidder en violet med en gul hætte, og så kommer der en gylden kåbe med et dannebrogskors, og så er der fire evangelistsymboler i det røde broderet. Og det er den? Og det er den, der er særlig, fordi dronningen har tegnet den, men også fordi hun netop har broderet det hele. Jeg tror, det er sådan noget med 4 timer om dagen i 4 måneder. Hvert eneste sting, og det er lavet i sådan... Det, der er dronningens speciale i broderi, er petit point. Det betyder bare lille sting. Og det, der er særligt, når dronningen gør det, som vi kommer helt tæt på nu, det er, at særligt i de første arbejder, der arbejder hun stort set med en meget lille, eller dronningen med en lille skitse, med sytråd, og så broderer hun frit. Hun nærmest maler med tråden. Og det er altså ganske særligt, og det skal man være meget dygtig for at kunne gøre. Så vi har en dronning, der er rigtig dygtig til at brodere. Det er, og her er så Alfa og Omega, og så Dannebrogskorset, og så omkranset af de 4 evangelister. Mm. Og så er der det særlige også, som er meget morsomt. Der er sådan under den, og ved den ene skulder er der et M, fordi Johannes Johansen, som var biskop i Helsingør på det tidspunkt, han bad om, ikke godt man ville vise, hvem der havde lavet kåben. Og så sagde dronningen, det ville hun gerne signere den, hvis hun også måtte vise, hvem der bar den først. Så der er en lille... Hvad hedder det? En hjørning i det andet. På den anden side, fordi det er... Salmedigter. Vi er faktisk færdige med nadveren her, og derfor vil jeg trygt lade os komme tilbage til kirken. Ja. Eller...
Lad os takke og bede. Vi takker dig, Herre, vor Gud, er mægtige Fader, fordi du i din barmhjertighed leder kvæg os med disse livsalige gaver. Vi beder dig, at du vil lade dine gaver komme os retteligt til gode, til at styrke vores tro, grundfeste vort håb og gøre den indbyrdes kærlighed levende iblandt os for din søns, Jesu Kristi, vor Herres skyld. Modtag I nu Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Lad os alle bede. Herre, jeg takker dig af hele mit hjerte, fordi jeg går ud herfra som et frit menneske, med mine synders forladelse og din velsignelse. Bliv hos mig med din fred, og giv mig mod til at leve, som du har lært mig. Amen.
Ja, så vi altså denne her gang i processionen den nye biskop Mads Davidsen gå forrest. Og så lagde jeg mærke til, at der var to præster, der gik med i processionen. Rasmus... Ja, det var iklæderne. Det var iklæderne, det, jeg selv har prøvet at være. Ja. Så en med her var der valgt efter den gamle tradition med den ældste i embede. Det var Knud Erik Christensen fra Kønstrup her i Nord for Kerteminde med de mange medaljer. Og så var der den yngste i embede, Mads Nissen, som lige er blevet præst her for nogle måneder siden. Og de var så altså en del af udgangspositionen her, ikke, efter at have iklædt den nye biskop. Og det er en tradition at gøre det, ja, på den måde, ja. Og hvem vælger, hvem der skal være iklædt? Altså, det er jo en tradition på den her, ja, måde, som du siger, men det behøver man ikke at vælge på den måde. Nej, man kan vælge på andre måder, ja, også, men det gør den nye biskop, altså Mads Davidsen har så valgt her at følge den ældre tradition. Men ja, som du siger, ofte vælger man også en mand og en kvinde. Altså, det kan, ja, jo, det kan være en anden, ja, mulighed. Altså. Ja. Ja, eller land eller by. Ja, land eller, ja, ja, en eller anden. Og her ser vi altså kronprinsen sætte sig ind i bilen og køre igen. Han bliver fuldt ud af Eva Hage. Og der kan man se Erik Norman Svendsen, den tidligere kongelige konfessionarius, der også har en kjole af fløjl, og den bliver han jo ved med at kan bære. Ja, ud af kirken kommer nu kirkeminister, som jo er så, ja, biskopens forsatte, øverste forsatte, Louise Schack Elholm. Der er mange hænder, der skal have et, ja, lille tryk i dag. Odenses borgmester. Ja. Og nu kommer der en lang række repræsentanter. Jeg tror, det er Mads Davidsens kone, vi så også. I den blå, der gik forbi. Ja. Hvad tager I med jer her for gudstjenesten i dag? Hvad har gjort et særligt indtryk på dig, Rasmus? Altså, jeg hæftede mig ved, fordi vi talte jo om, hvad er en biskop i starten? Altså, ja. Det er en tilsynsmand, eller en tilsynsførende, det kan jo også være kvinder i dag. Og det var, hvor mange gange ordet tilsyn egentlig bliver nævnt under sådan en gudstjeneste. Ja. Det er med i bønderne, det er med i læsningerne, og altså i nogle af de læsninger, som jo så var på andre sprog, på færøsk og finsk, hørte vi på norsk. Og det er bemærkelsesværdigt, når man nu ligesom er med igen og se, hvor meget tryk der er på. Det er altså det her, I er det du skal være, ikke? Du skal, ja, være en tilsynsførende, ikke? Og det bliver virkelig nævnt mange gange. Mm. Ja. Og hvad med dig, Vibeke? Jeg ved jo også, at du netop, jeg tror, Rasmus, du nævnte det på et tidspunkt, men du har også talt meget om i dag det her med den kåbe, som Mads Davidsen, han blev iklædt i dag. Altså, den passede jo simpelthen så flot til altertavlen, ja, derinde, og den er utrolig smuk. Ja. Selvfølgelig er det ikke tilfældigt, at det jo så også er en billedkunstner, der har lavet den, og han er jo selvfølgelig i sin tid, må han givetvis have taget altertavlen med i sin betragtning. Selvfølgelig har han haft en gyldne farve, kan man sige, ja, ikke? Men altså, den er særlig, og man har jo valgt det der med ikke en hætte, og måske har det i virkeligheden været meget moderne. Det er jo så bare noget, jeg gisner om. Men ja, at han netop gang, har valgt, ja, ikke at... Ja, altså, når du mener hætter, så er det de her, ja, det der slag, der går ned, ja, bag på, ja, bispekubberne i dag, ikke? Det er ikke en, ja, hætte, som nej, jeg har kaldt at klippe hætte. Det er en imiteret, ja, eller reminiscensen, ja, af en, ja, hætte. Det er, ja, bare en lap, kan, ja, man sige. En flad ting nu, ikke? Men altså, altertavlen, som vi jo så har set i fokus meget her, den er jo utrolig smuk. Det interessante ved den er jo, at den er slet ikke lavet her til Sankt Knudskirken, lavet til Gråbrødre Kirke i Odense, som blev revet ned. Og den er lavet af nogle af de oldenborgske konger, og de er jo selv med. Altså, der er Christian II, ja, på, og kong Hans, og deres dronninger Christine og Isabella. Og dem så vi faktisk flere gange i billedet. Og det synes jeg er ret specielt, når man så også har kronprins, ja, Frederik med. Ikke? Altså, et eller andet sted er de jo langt, langt ude i familie, så vi har jo hele den her symbiose af kongehus og kirke til stede her i Odense Domkirke. Mm-hmm. Ja, det er jo det samme i mange af kåberne. Nu ser vi jo så i Odense, men i mange af de nye kåber er der en eller anden eller reference til enten domkirken eller egnen, og det er jo ganske nyt. Altså, det var der jo ikke. Der var, altså, tid, som jeg hvis tidligere sagde, så var alle kåber mere eller mindre ens, og det er jo slet ikke tilfældet nu. Ja. Ja, det må man sige. Ja. Der er, og alle farver i spil, kan man sige, ikke? Ja. Og det må de også godt være, fordi en bispekåbe jo er en festklædning, og den har ikke, som en messehæl, har jo liturgiske farver, og dem behøver, ja, man jo ikke at følge. Forbinder man jo, en gyldne farve, ja, forbinder man jo med fest i kirken, ja, altså en festfarve, ikke? Men vi har jo set mange forskellige farver. Ja. Vi så den norske biskop i en blå, ja, en helt blå, hvad du kaldte det, en rejse, ja, det er en bispekåbe, ja, som er lettere end de andre. Ja, ja. Det var, fordi hun ikke kunne bære en tung kåbe, og så ved jeg, at den er afleveret i mandags, fordi kravet var, at den skulle være let, og den skulle være færdig til den her bispevielse.
Okay. Så det er den allernyeste, kan man sige. Ja. Ikke? Ja. Og apropos fest, altså vi hørte Mads Davidsen fortælle om det tidligere. Nu skal de over på Rådhuset. Hvad skal der ske resten af dagen her? Altså nu kan jeg jo bare tale, hvad jeg selv har oplevet. Altså i Roskilde her sidst, der var der jo en udendørs reception, der var været, det var lidt en anden årstid, det var september, det var lidt varmere. Ja. Udendørs reception, som kommunen afholdt, og borgmesteren holdt tale, og her bliver det så på Odense Rådhus, hvor kommunen også er vært for en velkomstreception. Og så mener jeg, at traditionen er, at de i hvert fald i går, de biskopperne, har været til middag. Måske hos domprovsten, det er ofte domprovsten, der ligger bolig til middagen. Også de tilrejsende biskopper, altså fra de nordiske lande. Og vi har 11 biskopper her i Danmark, hvis man tager biskoppen fra Grønland med. Og vi har faktisk inden for et halvt år haft to bispevielser, fordi Roskilde, det var for et halvt år siden, og det er jo faktisk ret mange, fordi der går jo ofte nogle år, inden at de ligesom går af. Hvem bestemmer, hvornår? Ja, altså de skal gå, når de er 70 år, så skal de gå af, som det er, skal sige, afgangsalderen, den pligtige afgangsalder i Folkekirken, som tjenestemand. Tine Lindhardt har jo valgt at gå før, tidligere, og det ser vi flere og flere eksempler på, at de går lige nogle år før, og så fortsætter de måske som præster, det er der i hvert fald nogle af dem, der har gjort. Ja. Men det betyder jo altså også, at Mads Davidsen her, han kan i hvert fald sidde nogle år endnu, for han er ganske ung i 40'erne. Ja. Er han, ikke? Ja. Så der går lidt der. Men tusind tak, Rasmus Dreyer og Vibeke Lindhardt, fordi I vil være med her i dag. Ja, det var en fornøjelse. Så vil jeg bare sige tak for i dag, og fortsat god søndag.